jeg vil lige vise jer et lille udpluk af det, vi har tilbage fra Nika Imports konkurssalg. Og tjek lige med her. Den her fede luplampe her får du til en pris af 1200 kroner. Du får gratis stativ med. Denne her mega fede luplampe får du til kun 1000 kroner. Der er også et gratis stativ med. Prøv at tjekke denne her. Der er en dobbelt varmer fra DBD Flux til den nette pris af 600 kroner. Der er til 2 dåser af 500 ml. Der er til 1 dåse dernede til kun 350 kroner. Bordet her kan du købe til kun 800 kroner. Så vil jeg lige vise jer, hvad vi har tilbage her fra Reflectosil af blandt andet. Der har vi de her intens farver, som du bruger sammen med en primer. Den er der i flere farver. Koster 32 kroner stykket. Og der kan du købe 4, og så får du en med gratis. Det samme gælder også for alle de andre ting, der ligger herinde, blandt andet lim til vipperne. Der er en lash and brow bar, et helt sæt herhenne, inklusiv væske og reflektosilfarver til kun 250 kroner. Det er mega billigt. Så har vi helt vildt lækre maskepensler til 20 kroner stykket. Det er det samme. Køb 4, få en med gratis. Vi har gode negletænger til neglebånd. Det er det samme. Køb 4, få en gratis. Kom ind og tjek, hvad vi har tilbage. Vi har også de her fede kufferter, som du kan bruge, enten hvis du er udkørende, eller du har brug for at få opbevaret din make-up, eller din neglevarer, eller sådan et eller andet i den retning. De store kufferter, dem kan du få til 350 kroner lige nu. Den lille her, den kan du få for 200. Så vil jeg lige vise jer, hvad der er tilbage herude. Der er blandt andet engangs hætter, altså når du laver behandlinger, til kun 50 kroner for 100. Der er mundbind, lyserød mundbind, en hel pakke for kun en 20'er. Der er engangs trusser til hvis du laver spraytan eller noget i den retning til kun 21 kroner. Vi kan fortsætte her, der er stadig lidt handsker tilbage til kun 28 kroner. En hel pakke træspaler til en 10'er. Der er andre engangs hårbind her, 50 kroner for sådan en her. Der er en plexiglas holder for eksempel til din Kleenex, så de ikke står og hopper rundt, til kun 100 kroner. Du kan få en make-up stampe, er der. Der er lange vatpinde her til 15 kroner. Og hvis du kommer med herover, så er der stadig en masse voks tilbage. Der er voksblokke, der er voksdåser i forskellige størrelser, der er voksperler. Og vi har også nogle voksapparater tilbage og noget paraffin og sådan noget. Så kom ud og se, hvad vi har.